Igen, igen, igen. Han er sgu en dejlig dreng, det er han altså. Så man skriver det her kodekønne, hvis ikke allerede gør det. Open up! Den kamp kan jeg også godt lide. Ham har jeg faktisk over at købe før. Okay, hvad er det, der kommer nu her? Special event, jeg har startet. Alrighty. Challenges. Welcome to Gotham City. Wait, what? Special offer. Nå, okay, det er ikke sådan, man får. Jeg troede ikke, man fik den der. Okay. Hvad er den får man? Det er så hende der Catwoman der. Ah. Og så er der lidt forskelligt her. Alrighty. Item shoppen. Okay, der er jo alt muligt her. Nej, du er den, der var derinde, som åbenbart viste nogle challenges. Jeg tænker, jeg lige køber ham af Batman. Det er nok nødt til. Så må jeg lige overveje hende den anden der. En her. Here we go. Na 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 Batman. Og så får man en anden style til ham også. Og en kappe. Efter store. Og en pickaxe. Og en glider. Alrighty, alrighty, alrighty. Han er sgu en big boy ham her. Og man får to skins simpelthen. Det er ikke... Jeg tror du var et style. Okay. Hvorfor er det en altså... Jeg synes, det er sådan en klassiske Batman. Det bliver ham. Får man også to her. Wait, what? Okay, what var den? Den går sådan i. I med... Nej, what? Hvordan går den sammen med andre genstande der? Okay, den gør sådan der. Det er bare fordi, når den passer sammen, så gør den sådan. Okay, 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 okay. Så der er pickaxen her. Ja, ja. Og glideren, den er jo så kæmpe stor. Så den bruger jeg nok ikke. Ja, det bliver den der. Ja, min mod, han har for mange penge, åbenbart. Så skal jeg lige save the world, fordi... Der er sådan nogle daily rewards, hvis man logger ind, så får man en V-box. Så hvis I har save the world, så går lige ind hver dag, fordi så hver uge, hver 14. dag eller noget, så får I et par V-box. I længden, der giver det lidt. Og så kommer der simpelthen den her også. Ja. Han har simpelthen for mange penge. Jeg klager ikke. Jeg sætter kæmpe stor pris på det. Ja. Jeg har snakket med ham, og han gør det, fordi at jeg ikke har kanalmedlemmer, og han gerne vil støtte mig. Så gør han det på den måde i stedet for. Det er fair nok. Jeg synes, det er lidt meget måske alligevel, men ja. Det må han jo gerne. Jeg sætter stor pris på det alligevel. Så tak til ham. Der er vågnet. Ja. Så lå jeg med en kæmpe Olfert. Det lyder rigtig hyggeligt, faktisk. Fordi at den har åbenbart kravlet deroppe i løbet af nattens muld og mørke, så jeg har givet mig selv en søvn, Olfert. Det er faktisk spændende. Det har jeg aldrig oplevet før. Du skulle bare lige vide det, sådan. Ja. Jeg kan være Batwoman, så kan du være Batman. Okay. Den er du lige en invite, så. Jeg kan bare lige huske at bruge Supporter Creator-koden for mig i itemshoppen. Ej, du var kun kønne. Du var ikke sådan. Der ødelagde du lidt. Der ødelagde du lidt. Det var sådan lidt tavligt. Just items. To myself. Yes, I am Catwoman! Miau. Miau. Verdens dårligste Catwoman. Miau. At nakke nogle mennesker. Ja. Så må vi lige se, den skal vi ud på en eller anden... Jeg håber, man kan bygge. Fordi det er jo ikke Tilde, der er lavet om. Er Tilde lavet om? Ja, det er lavet om til Gotham City, der hvor Batman han bor. Der skal vi hen. Og så skal vi nakke alle andre Batmans. Jups. Der er der nok rigtig mange. Okay, den her kart, den bliver jeg slet ikke irriteret over. I længden. Hold fast, den flower. Det er ligesom i Minecraft. Jeg har slet ikke fundet nogen Batmans nu. Kun dig selvfølgelig. Du er den eneste rigtige Batman. Na Batman. Batman. Skal vi til Gotham City? Der kommer, vi kan lige se om der kommer sådan et skilt. Velkommen til Gotham City. Ja, det gør det nok. Gotham City. Glider will. Okay. Jeg lander på en kiste. Kan jeg ikke se noget? Nej, det kan jeg ikke. Kan du lande der, sygt nok? Kan man smadre ting? Super. Yes.
Ah, nej, jeg blev skudt. Kom ned. Kom ned. Hjælp mig dog. Fuck, der er mange mennesker. Hvordan mig også? Nej. En kappe. Kappe? Ja. Nå, er det fedt, du herinde? Nå, ja, det er fedt, du herinde, må det være. Okay. Ja, den der brute, den er ikke sjov. Ej. Jeg kan høre folk, men jeg ved ikke, hvor folk er henne. Han er lukket overfor. Jeg ved ikke, hvor. Er der en over mig? Au! Der er en bag mig. Nej! Der er rigtig mange mennesker. Hvor går du henne? Du er dernede nu. What the fuck? Han er skjold, okay. Der er en oppe der. Ah, reload shotgun. Tak. Jeg føler sig også. Det skulle man nu måske dumt, eller ikke? Ah! Ja, Woodman, save me! Nej, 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 Woodman. Og den der, og så skal jeg lige heal op. Det fik jeg ikke lov til. Fuck, der sker meget. Jeg kan høre lyd over det hele. Oh my goodness. Det er mere stressende, når man er inde i retail med de her zombier. Hold kæft, det larmer herinde. Hold. Gotham City only challenge. Ja, jeg får en... Okay, ja, super. Min mod på min Discord vil mig sende mig ting. Ej, hvor hyggeligt. Ja. Nu har jeg lige fået en glider også. Bare vold mange mennesker. Øj, hvor er der mange. Øj, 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 øj. Hvad er den der explosive ting der? Jo, er du da sindssygt, er du den eksploderer meget. Hvor meget skadet den? Meget. 50 liv. Ja, okay. Og jeg var ikke engang på den. Ja, den, sådan, det, den fungerer ligesom proximity, tror jeg. Ui! Wait, hvad er det, der siger? Piv, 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 piv. Det er sådan en dims. Den skal du passe på. Nå, okay, de sidder fast. Okay. Det er funny ha-ha-ha time nu. Fun nok. Det er funny ha-ha time. Det er funny ha-ha time. What? Vent, what? Okay, man kan redeploy. Jamen det? Ja. Jeg kan slige nogle næse der. Ja, der ramte jeg nok en, der ramte en med net. Nice. Godt gået. Bare push. Han ligger nok. Der er en her, han er herinde. Oh, ja, han er der. Han nice. Går. Og det er ikke hans ven. Det der store tårn, det er også kæmpe stort. Hold da. Wow, godt prøvet. Jamen altså, for eksempel stort dag i forhold til alt andet. Åh, der står en op. Okay. Ja. Åh, der er to. Okay. Redeployer. Ah, det er uheldigt. Ja, det har jeg sikkert glemt, at vi skulle bare gøre. Der er to. F, den er store. Det sagde hun også i går. Ligesom jeg sagde om det tårn i sidste game. Det sagde hun også om min pick. X. Wow. Det er alle, som lige tilbeder mig, fordi jeg er Batman. Okay, men griner jeg mig, når man er der. Jeg kommer ned nu. Nej, pis! Der var langt ned. Nej, du er noget fall damage. Ja, der var rigtig langt. Kan du gå med? Jeg lige ikke. Det er en fight med batarangs. Jeg nok har med mine batarangs. Nice. Oh fuck, der er nogen andre, der rammer mig med hans batarangs. It's all about the batarangs. Ja. Han rammer mig, han løb ind i min batarang. Jeg har en shotgun, hvad laver jeg? Okay, han havde mig. Han er meget low. Nice. Jeg har lige glemt, at jeg havde en shotgun. Så jeg begyndte bare at skyde på med min AR. Det var dumt. Men jeg fik en med mine batarangs. Sådan. Skal jeg finde bat signal? Hvor er de henne? Hvad skal jeg lave i samme match? Ja, de er nok op på... Tror du ikke, de er helt øverst på dem der, på det der slot der? Det kunne godt være, jo. Jeg ved sgu ikke lige, hvordan de ser ud. Det er lidt uheldigt. Jeg kan ikke noget, der giver det væk. Hvis nu man glider ud af den her storm, ikke? Ja. Har man så stadig glider? Det... Kan man jo teste. Ej, det går man... Ja, det har man. Okay. Jeg kører bare videre. Okay. Jeg har først... Det der tror jeg, der er en bad signal, måske. Wait a minute. Er det her en bad signal? Nej, det er det ikke. En skorsten. Oh my god. Det er begge to her på mig. Okay, der er også nogen der. Okay, super. Fuck. Han hopper igen, min række. Jeg havde set det. Det gør de også. Nej! Jamen, nu er du sikker i den. Så længe de...
Oh, vender de godt sådan der. Au! Så rammer de shotgun bare ingenting. First ham, first ham. Dead woman! Jop. Mig kan du ikke besejre. Giv os dit allerbedste miau. Miau! Altså, jeg vil blive bange, kan jeg... Ja, hvis der kom en Catwoman op til dig. Miau! Ja, sådan en blanding af en hund. Sådan... Ja, blanding af en kat og en hund. Miau! Ja. Det er en gang løg. Hvad laver han? Det er træet, der skyder ham, fandme. Rank 2! Nej, så først træet. Nej! Hvor er det, de er med? Ej, de er lidt mal, jeg kaster med. Ja, der! Ja! Jeg fik ham! Ej, det er så heldigt, det træet, han rammer med boogiebomben. Okay, kæft, han rammer meget ved siden af. Ui, nice. Nej. Han er ikke gået over. Nej! Han havde hentet... Nej! Skud! Ej, du heldig, han har ikke noget liv. Et skud! Der gad ikke at skyde mig! Jeg kan godt se det. Nej! Ej, det er uheldigt. Men nu hvor du så det sige, som man kan sige som en kat, så skal jeg næsten finde ud af, hvordan en flagmus, han siger. Ja, hvad siger Batman? Hvad er hans kendetegn? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Hvad siger en flagmus? De siger jo ikke rigtig noget. Jo, det er... Hvad er det? Eko-lokation. You know the way. det siger. For mig. Der giver ud på bruten. Tag bruten. Hvad? Tag bruten. Åh, de har begge to på mig. Har du bruten? Ja, jeg har bruten. Ikke skud. Jeg skyder på dem. Jeg ramte den ene. Ja, men ikke på mig. Nej, det gør jeg ikke. Jeg fik det der, ja. Okay. Det er død. Nice, jeg er nok ved det. Der er en med nu. Ja, de skød mig i bruken. What the man? What? Du blev snakket for 100 meter. What the chaos? No. No. Ja, okay, fair nok. What? Jeg tænkte, jeg døde bare. Jeg hørte ham ikke engang. What the fuck? Knocket en. Er du sindssyg, jeg læser folk lige nu. Hvad sker der? Very nice. Jeg forstår det ikke. Det er som om, jeg har cheat på eller sådan noget. Altså, det er helt vildt. Så er jeg fint tilfreds med at have dig på holdet. Der er to der. Bag os! Ja, der er et hold mere. Ja, nice. Der er et hold mere. Der kommer en til. Han er lige oppe. Han er bare kastet hvad til de der. Ja, der, okay, det er vildt. Det er virkelig kaotisk her. Fuck, der er mange. Ja. Han lavede en bedre til mig, ham der. Det var sødt af ham. Han lå. Han er død. Han har lavet en dør til mig. Så går jeg bare ind. Nice. Ramme i 75. Han er nødt. Nice, mate. Der er en mere. Han, er der en til? Han glider. Hvor? Der er noget vist. Lige dernede. Han er der. Det er det, jeg siger. It's going very well today. Ja, i hvert fald lige nu. Klap. Den der, den skal vi lige hurtigt bruge i forskellige matches. Yeet. Fint nok. Og jeg første ham her. Intet liv. Er han helt op? Ja. Oh fuck. Redeploy. Dang it. Oh no! Jeg er død. Hvad? Han har nået lige at ramme mig. Oh nice mate. Ui, du lige kom her. Hvor kører du hen? Ej, er det et bad signal det her? Jeg går herop. Jeg tror det er et bad signal. Nå, okay, ja, nice. Det er lige, ja, det må det være. Det er et fast tingel, det her. Okay, lad os tage det. Kom så bare. Det med alle dine skud rammer, det kunne jeg også godt bruge lidt af. Jeg ramte ham. Okay. Nå, det er fint. Som jeg sagde. Nej, hvor er du. Jeg hate to see it. Han har ramt 50 ud. Jeg blev stejt. Hvorfor sidder der en anden henne? Nej, det sidder nogen bag der syd. Har man slet ikke set. No. Han har et HP om dernede på dig der. Men der er en mere. Og når du har det smukt dansing. Nu kan jeg sådan ikke se det. Så skal jeg sådan sidde og følge med sniperen. Det er jo ikke nemt.
Nej, hvor er du henne nu? Nej, det var dine bryster. Der, der er du. Hvad er verden, mand? Miau. Fondok danser tango. Tango, tango. Fondok er storbrøster. Og han er bare den sødeste lille misjekat. Miau. Åh, det var svært. Åh, hvor vi åndssvage, du var. Yes. Vi har fået besøg. Fint besøg, kan jeg se. Hey boys. Hej. Hej. I svarer ikke, bitches. Vil I spille, eller hvad? Nå, for fan. Jamen, nå, det er fordi... sorry. Vi spiller allerede. Ja, så... ja, kom ind. Ja. Kom dog ind, mand. Kom nu ind. Det vil jeg gerne være en del af. Giv mig lige en white tour. Jamen, sådan der. Kan du ikke... Altså, du plejer jo en white tour selv, ikke? Det er perfekt, du lige den anden Batman. Hold kæft, det er godt, ja, ja, det her. Miau. Miau. Jeg fatter ikke, hvorfor du har købt den der for dig. Jeg har, købt den der, det der brute skin, ikke? Det der female skinnet. Okay. Altså, det er næsten det samme. Ja. Men, Ej, lidt mere lidt om det, Renner. Yeet. Der er en af dem, der blev nok. Han ved, at det fall. Ah, wait, shit. Hvad fanden? Ah, du havde også i det. Specielt når der redeploy, så er det lidt uheldigt. Det gør for andre godt svært. Jeg synes godt, jeg kunne høre noget, men... så igen. Han er der, han er der. Nice. Yes. Åh, oh, der er folk på mig. Nej, hvad? Nok er det en her. Nice, kønne. De der, dem på kirken kommer også. Ja. Oh, what? Hey, what? Jeg ved ikke, hvad der sker her. Okay, der er det, jeg er helt holdt for. Jeg kan høre lyd over det. Der var der en. Okay, ja. Altså, jeg kan høre 1000 lyde. I synker bare. Det var Batman og Batman, meget seriøse mennesker. Og så kommer Catwoman lige der på din... Miau! Miau! Det blev pickaxet! Der var så mange mennesker! Ah, men fuglen dog. Jeg har lukket 3 mennesker, og så bliver jeg pickaxet af den fjerde. Inde i mit rum, der han rezzer. Så kan jeg skynde jer derhen. Er du der, Kønne? Jeg har taget de korter. Nice, mate. Du. Reboot. Okay. Jeg går lige all in på reboot for den dog, for det han bedt mig om. Yes. Hvis jeg dør, så er det hans skyld. Coming support hele. Åh, Batmerang, dem skal jeg lige have med. Nå. Der er en her. Ja, så det. Ham tager du lige af, jeg rebooter lige. Ja, det er ikke noget, fordi... Jamen, han er gået. Han er gået, okay. Sydvest. Okay, ja, det der med laser, ish. Ja, en oppe. Ej, fanden er det. Ikke bygget, okay. Okay, jeg blev one-pumper. Så er det her. Na, Batmerang. Kan jeg få den ind der? Okay. Kønne er en lille ninja med sin Du kan eventuelt smide de der på reboot-banen. Kommer det? Dang it. Spid lige en masse på. Der er en, der bowler over reboot-banen. Anna! Ui! Jeg tog dig! Hvorhen? Der var det. Lige ovenover bygningen, helt op, der, han kommer. En kommer ned. Det er et easy kill. Nok. Yes, en mere. Nok. Fader. Han er armt, han død. Nice. Sneaky. Okay, jamen han... Igen! De går igen, min fucking bills! Det er faktisk teamwork, vi er alle sammen blevet revivet i det her game. Let's go. Det er faktisk ikke engang løgn. Det er lidt sjovt. Jeg har alle sammen lige været døde og yep. Kom tilbage. 3 gange Jesus. Oh my lord! Elskeren igen. Altså, hvad er det for noget? En igennem. Yep. Bygninger, han er ikke tilfreds. Nope. Defuse den. Jeg kommer ned og defuser den. Hvor hen ser du her nu? Ved kønne? Nede på marken dernede. Og der. Defuse. Og det er en challenge. Der er ikke noget.
Så har du ikke noget så langt til den challenge, eller så har du klaret den. Nå ja. Så er du enten rigtig god eller rigtig dårlig. Jeg kan høre nogen glade i det. Der er nogen, der lander her, tror jeg. Jo. Lige her, lige her er der en. Hvordan er en ægge? Nå, det er en. Okay, der er flere. Der kommer en dine. Der er også en, der sidder i bordet nede. Ej, hvad er det, jeg ser mig ikke. Det er nok grapplet. Okay, der er en her, der er low. Fuck. Åh, fuck. Nå, det er dit. Okay. Tak, Marie. Jeg har nok så... Var der overhovedet nogen? Der er nogen, der er folk her. Ja. Åh, oh, se. Åh, oh, shit. Ja, der er to. Ja, han er ramt, ja. Han er laser. Det er ikke, hvad der sker mere. Bare helt vildt. Han lover sig at sætte ind i solen her. Prøv at se, om jeg gør det samme. Prøv at komme her. Ej, der er laser. Prøv lige at gå lidt tilbage. Står stadig oppe, en for dig. Ja, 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 lige for mig. Jeg ramte en for... Jeg nokkede en derhen, men det kan godt være, han blev rest. Hvad? Jeg har ikke lignet, han er for vigtig herfra. Jeg er nokkede åbenbart en i stormen. Han er oppe. Ej, let's go! Let's go! Let's go! Woo! Det er det, lige dør tre gange i samme game. Det er super hyggeligt. Batmoon og Catwoman! Giv os det bedste! Ja, tak.